Hej, alle sammen velkommen til RepairGuide.dk. I dag skal vi lave det her. Ja, lækkert LED-lys, som reagerer på musik. Det er velet, som jeg tidligere viste jer i nogle videoer. Udgangspunktet er også, at du ved, hvordan det her velet sættes op og hvordan man installerer det. Du skal dog bruge en anden version software til din ESP-controller som er soundreactive, ellers kan du altså ikke få din lightstrip til at reagere på musik. Du skal også bruge et lille mikrofonmodul, men der er links til det hele hernede i beskrivelsen. Der er også flere af jer, der har spurgt ind til mit tøj. Jeg har også lavet en lille kategori, en ny kategori, der hedder Filles Klædeskab. Der kan I gå ind og se, hvad jeg køber af tøj på Amazon. Blandt andet den her skjorte, jeg har på i dag, lavet sådan noget super lækkert. Bambus, jeg tror, hvis man kan se det på kameraet, en lille smule shiny skjorte, fås i en masse fede farver, men gå selv ned og klik på min storefront, og så gå ind i Fils klædeskab. Husk at købe en størrelse større end det, du er, fordi størrelserne er lige en lille smule mindre end som så. Vi skal over på arbejdsbordet, vi skal have sat en ESP-controller op, og vi skal have sat et lille mikrofonmodul på den her ESP-controller. Det er ikke særlig svært, så lad os gå over og kigge på det. Her er stumperne som vi skal bruge. Du kan bruge en af de store ISP 8266 moduler eller du kan bruge et af de små D1 mini moduler. Begge kan køre med den her mikrofon, og det er en MAX4466 mikrofon jeg bruger, hvor der også på bagsiden rent faktisk sidder en lille gain skrue som du kan dreje på, hvis du vil stille på følsomheden. Som altid skal vi lige have nogle ben på den her lille mini-controller, som jeg har valgt at bruge i det her eksempel. Når du køber den her controller, så kommer den altså uden ben, så du skal selv lodde efterfølgende i forhold til, hvordan du ønsker at bruge den her. Det er jo altså kun tre ben på selve det her print, som skal bruges, men det skal altså lige loddes på manuelt. I skal også nok lige få lov til at se et diagram, hvordan det tilsluttes til mikrofonen, for der er altså lidt forskel i forhold til minibordet, kontra det store bord. Det er to forskellige steder, at mikrofonen altså skal tilsluttes. Så skal vi have mikrofonen monteret med ben, for den kommer heller ikke med ben på fra fabrikkens side af. Jeg har valgt at give den her på forsiden, der har jeg lige givet den en klat sekundlim, sådan så jeg lige kan få benene til at holde sig fast, mens jeg altså lige lodder de her tre pinde på. Vær lidt forsigtig, og så går det nok. Selvom du ikke har den store øvelse i lodning, så er det altså ikke så svært at lige få lovet det her på. Så er den klaret, og jeg tjekker lige det her lille mikrofonbord, om jeg lige fik lovet de her pinde rigtigt på. Det ser okay ud, så vi kan sådan set fortsætte. I får også lige diagrammet her til, hvordan det skal tilsluttes. VCC fra mikrofonen op til 3,3 volt på bordet, minus på minus på power og så er det A0, du skal bruge til mikrofon-out. Så er du kørende med det lille minibord. Og på det store bord er det stadigvæk VCC til 3,3 volt. Det er stadigvæk minus til din minus på power supplyen. Men selve mikrofon-out skal altså på det her bord tilsluttes til SD2. SD2 på det store bord, så er du op og køre. Sådan laver man en... Sound Reactive Lightstrip med velet. Det var ikke særlig svært, som jeg sagde i starten af videoen, og du skal ikke bruge særlig meget ekstra for at få den her Lightstrip til at være Sound Reactive. Så er den svære del med lodning i hvert fald overstået. De her to boards skal flashes med noget firmware, og det er en speciel firmware, du skal bruge før, at du kan bruge mikrofonen. Den hedder SR for Sound Reactive, og den seneste version, jeg kunne finde, er altså 12.0, som understøttes af ESP8266. Hvis du flasher online, så skal du have en ESP32-chip for at få den nyeste Sound Reactive firmware. Så 12.0 er den seneste, jeg kunne finde, og der er links til den firmware nede i beskrivelsen. Hvis ikke du ved, hvordan man flasher, det her bort, så kig på min allerførste video, som jeg også nok skal linke til. Der viser jeg, hvordan du flasher. Det er ikke særlig svært at flashe firmware heller, men det skal altså gøres manuelt, fordi det er en version 12.0. Når du har flashet det her board fuldstændig på samme måde som du har gjort før, bare med den her Sound Reactive firmware, så får du altså nogle nye menuer inde i din velede software. Blandt andet er der en Sound Settings, hvor du kan sætte noget Squelch og du kan også sætte noget Gain. Der må du altså lige prøve selv, hvad der virker bedst hjemme hos dig i forhold til settings. Ind i effektbiblioteket kan du også se nu, at der er nogle effekter med sådan en lille stjerne på, og det betyder altså, at de er sound reactive. Den her Gravity Meter og Gravity Center er nok dem, som jeg synes er mest interessante, som I også så i introen her. Der er links ned i beskrivelsen til det hele. Det er sjovt, det er lærerigt, og det koster ikke særlig mange penge. Så hvis du sidder derhjemme og tænker, at det er for svært for mig, eller noget i den stil, nej, det er ikke for svært for dig. Jeg kan finde ud af det, så kan du også finde ud af det. Og husk nu, det er kun penge. Hav det godt, vi ses. Hej!